Hosen Friis fra Online Partners. I den her video der vil jeg svare på tre hurtige spørgsmål. Har et søgeords placering i mine keywords betydning for sidens placering i Google? Nummer 2. Har et søgeords placering i meta description betydning for sidens placering i Google? Og nummer 3. Har et søgeords placering i en HTML-kommentar betydning for sidens placering i Google? Du undrer dig måske over, hvorfor vi har lavet de her tre tests, fordi inden for branchen, så er det jo noget, alle ved, alle kan svare på. Men nogle gange, så er det altså en god idé at få testet, om de her tommelfingerregler, de stadigvæk holder vand. Og svaret det er, nej, nej og nej. Hvis du ser den her video på YouTube, så vil du nede i beskrivelsen finde et link ind til vores blog, hvor de her tests er beskrevet nærmere. Og her kan du deltage i debatten. Og her har du også mulighed for at klikke på vores forslagslink, hvor du kommer ind på en side, hvor du kan stille forslag til nye ting, vi kan lave tests på.